Har set venner knip sig ud af, at kæresten skred og drikke sig mæt i stedet for at få mad. Du tror jeg er okay, men vil ikke være i mit sted. Jeg frygter mine drømme, når jeg ser min virkelighed. Jeg er 26 år, og jeg har prøvet lidt amf, men der kom en dag, hvor jeg bare tog mig sammen. For jeg har set folk synke med stregerne og priser mig lykkelig for, at de aldrig fik mig med. Jeg voksede op et sted, hvor jeg ikke føler mig hjemme, så der går sikkert længe, for jeg ser stævns igen subsistensløs. Uden holdeplads, der vil jeg blow up som en fucking håndgranat. Du kan ikke forhindre splinterne i at ramme, når I bitcher, men alle sammen laver det samme. Siger én ting, og rammer alle landets forsider. Jeg er glad for, at jeg skriver, for at komme videre. Yeah, jeg skriver, hvad jeg ser her. Beskriver den, jeg er. Håber, I kan relatere, for I virkelig dedikerer, hvis I digger dette her. Yeah, jeg skriver, hvad jeg ser her. Beskriver den, jeg er. Håber, I kan relatere, for I virkelig dedikerer, hvis I digger dette her. Jeg sender ord rundt på old school vis som en telefax. Mit liv er en B-film i sort-hvid på Betamax. Det er ikke svært at se det straks, jeg hælder i gabet for at glemme dig crowded op med skeletter i skabet. Så min skæbne er skemalagt og udtak af verdensløn. En verdenssynd, der nægter at bukke under for det stærke køn. Erkender min svaghed for den kvinde, der valgte mig fra. Så nu min mikrofon og min kamp bag på alt jeg har. Vokset op i beat banging Ballerup som lille barn, hvor man var the man, hvis man turde starte en bilalarm. Det 2,750 kilogram, så hvorfor fuck skal bruge step op og prøve på at spille Van Damme? Jeg er bare et bitte skarn, hvis tekster afspejler tanker, fejler mangler og tvivlen om hvilken vej jeg vandrer. Guider andre, men har svært ved at guide mig selv, så jeg skriver for at undgå at mit liv slår mig ihjel. Yeah, jeg skriver hvad jeg ser her. Beskriver den jeg er. Håber I kan relatere, for I virkelig dedikerer, hvis I digger dette her. Yeah, jeg skriver hvad jeg ser her. Beskriver den jeg er. Håber I kan relatere, for I virkelig dedikerer, hvis I digger dette her. Jeg er glad for at jeg er en survivor, men overlever kun i kraft af poser og bajer. Drikker mig stiv og skriver mig ud af problemerne. Når jeg lægger ord på spor, så mener jeg det. Når det er lagt på papir, er det ikke glansbillede. Jeg skriver hvad jeg ser. Fuck om du kan danse til det. Det er vanskeligt, det der forlader mine pølsefinger. Jeg bruger ord som dønninger og ægte tæpper. Jeg har et ord for råd, som jeg bruger til noget. Skriver side op og ned i min røde sorte bog. Den ligger i min taske, som jeg altid har med mig, så det er vel klart at jeg anset som en backpacker. Men alt i alt har jeg altid haft heldet med mig, og utrolig meget hjælp fra de mennesker jeg kender. Kun skrive en takketale til jer alle hver især, men husk at bære en del af jer med, hvor end jeg er. Yeah, jeg skriver hvad jeg ser her. Beskriver den jeg er. Håber I kan relatere, for I virkelig dedikerer, hvis I digger dette her. Yeah, jeg skriver hvad jeg ser her. Beskriver den jeg er. Håber I kan relatere, for I virkelig dedikerer, hvis I digger dette her. Yeah, jeg skriver hvad jeg ser her. Beskriver den jeg er. Håber I kan relatere, for I virkelig dedikerer, hvis I digger dette her. Yeah.